Hej, det er Trine Hørdum, og jeg er kommet til mit 2 måneders review ved Multibuy World. Jeg havde godt nok sagt i mit første review, at jeg ville lave et efter en uge, efter en måned, men det har jeg altså ikke gjort, og det var helt bevidst. Jeg synes faktisk, det ville være lidt sjovere at se, hvad der var sket på de her 2 måneder. Og det er faktisk gået rigtig godt, synes jeg. På trods af, at jeg sidder nede i Afrika og ikke får netværket det, jeg gerne ville, hvis jeg nu var hjemme i Danmark. Så for mit vedkommende har jeg jo ikke været ude hver dag og snakket med andre mennesker omkring det. Jeg har så nogle stykker, jeg snakker med hjemme i Danmark, og det er rigtig, rigtig dejligt fra mit team. Jeg har, synes jeg selv, et ualmindeligt fantastisk team, og jeg har fået nye venner, nye bekendtskaber her, og det er meget, meget spændende. Min downline, den er også vokset pænt siden sidst. Som jeg siger, så har jeg jo ikke været hjemme selv, så der er nogen, der har været godt i gang med at netværke for mig. Selvfølgelig har jeg netværket. Det er slet ikke det. Men det ville nok have set lidt anderledes ud, hvis jeg havde været hjemme et par måneder. Men for 2 måneder siden, da siden kom op at køre, der havde jeg 23 pakker, og i dag har jeg 173, så det går jo faktisk rigtig godt. Jeg startede, som jeg også fortalte i mit første review, allerede i november måned, hvor der var et informationsmøde i Rødder, var det vist? Nej, det er så også ligegyldigt. Og der havde jeg inviteret nogle flere med op, så vi var en pæn lille flok, der startede med at komme i gang med Multibuy den dag. Og også de næste par dage fik jeg snakket godt med andre mennesker om det, og fik det anbefalet. Også i kraft af, at jeg har netværker i et andet RevShare firma, så vidste jeg jo, hvad det handlede lidt om. Så det har ikke været svært, det her. Men der er så en stor forskel fra det her program og det andet program, det at når vi køber PR-pakker, det er jo det egentlig det hele handler om. Det handler om, at man kan komme til at annoncere sin virksomhed ganske billigt. For 50 euro kan man få 1000 visninger på vores annonceringsportal og komme til at ligge sammen med nogle rigtig store brands som Coca-Cola, Rolex, Mustang, Heinz tomatketchup, men også sammen med os andre Multibuy-medlemmer. Vi har jo også købt PR-pakker, og derved har vi købt mulighed for at annoncere vores virksomhed, vores blog, og et eller andet, vi nu gerne vil annoncere. Og det kan være en YouTube-video også. Og I kan se her, ud af mine 173 pakker, der får jeg jo 1000 visninger. Og jeg har 172.000 visninger, så jeg har rigtig mange visninger tilbage. Men min annonce bliver set og er blevet godkendt og kører så sammen med de andre annoncer, som bliver vist på siden. Så det er lidt fedt at have en annonce, som ligger sammen med for eksempel Rolex. Jeg startede med de her 23 pakker, og de er så blevet øget til 173. Det må jo så være 150 pakker, at jeg har fået hen over de sidste 2 måneder. Det er da vist ikke helt værst, vel? 150 gange 50 euro. Det er 7.500 euro. Hvis vi så ganger dem med 7,5, så er det 56.250. Det er da ikke helt dårligt for 2 måneders arbejde. Eller arbejde. 2 måneders fornøjelse. 5 minutters annoncekiggeri om dagen. Fede annoncer. Tesla. Rolex. Min egen annonce. Den ser jeg så ikke. Den kan I andre få lov at se. Det er jeg rigtig godt tilfreds med, og jeg glæder mig enormt meget til at nå i mål med mine 1000 pakker, som er mit endelige mål. Når jeg har 1000 pakker her, så kan jeg ikke få flere, eller jeg kan ikke købe flere pakker. Det er det maksimale, man kan købe. Og det kommer til at gå pænt stærkt med det her fantastiske team, jeg har her. Så det glæder jeg mig til. Jeg kan så også fortælle, at vi nu har fået noget, der hedder Euro Credits.
Så for hver PR-pakke, vi køber, den her portal her, det er ikke kun en annonceringsportal, det er også e-commerce og traveling. Altså har du lyst til at komme til Italien, så kan jeg love dig, der er et hav af muligheder. Men der bliver også muligheder for ophold rundt omkring i verden, og siden bliver udbygget til, at man kan købe forbrugsvarer. Forhåbentlig en masse gode ting. Men det er ikke op at køre endnu. Det kommer. Vi kan ikke nå det hele på én gang. Nu prøver jeg lige at logge ind på de her Eurocredits. Som sagt, så får jeg for hver PR-pakke, jeg køber, så får man 50% i Eurocredits tilbage per pakke. Vi har så i en periode fået 100%. Så derfor så har jeg pænt mange Eurocredits. Skal vi bare se. Godt. Jeg har for 10.150 Eurocredits. Det er da egentlig også mange penge, hvis vi nu lige regner ud, hvad det er. $76.125, hvis vi omregner til danske kroner. Dem kan jeg indløse ved at bestille nogle af de her ophold, der er rundt omkring. Der er også nogle lidt rundt omkring i verden. Hollywood. Jeg synes lige, at der stod, at man kunne komme på en tur jorden rundt. Der. Wow. Det er jo lidt vildt. Men der kan man altså bruge sine Eurocredits til at betale noget af rejsen med. Går jeg lige tilbage til Multibuy igen. Jamen, jeg synes egentlig ikke, jeg har så meget mere at fortælle. Jo, jeg kan så også vise hernede, kan man se de forskellige medlemskaber. De var der ikke sidste gang. Og der har jeg tjent, jeg tror jeg havde 2 euro eller sådan noget ved mit første review. Den er oppe på 360 euro, plus at jeg har betalt medlemskab frem til den 7. maj. Når jeg nu når op på 200 pakker, så skal jeg have et nyt medlemskab. Det hedder Emerald, og der kommer jeg til at betale 35 euro for 30 dage, men det er også okay. Nu var det ikke længe, i løbet af ikke ret lang tid, så kommer min konto op på 50 euro, og så kan jeg købe mig en ny pakke. Så jeg forventer i dag, at jeg når op og køber 2 pakker mere, så jeg får 175 pakker. Tak fordi I lyttede med, og jeg håber I fik lidt ud af det. Rigtig god dag til jer alle sammen.